Jeg står her med Christian, Ian og Bo. Og Christian, sidste år der vandt du i turneringen og vandt dermed tur til Belgien for 2. Ja. Det gik ikke helt sådan i år, men hvad har de at glæde sig til? Ja, men de har både betalt ophold på hotel og entré til Formel 1 på Zandvoort. Verstappens hjemmebane, som jo jeg ved, at Ian er fan af. Så det er jo slet ikke dårligt. Så der er noget at glæde sig til. Det er fedt. Ja. Du fik ikke i år, men selvom det sker en anden gang. Ja. Så Bo, du vandt i lodtrækningspræmien, så du er også heldig at skal have 2 mand afsted til Zandvoort på hotel og general admission til banen. Ja. Hvad glæder du dig til der? Jo, det bliver sjovt at komme til på den bane. Jeg har ikke været på den bane før, så det bliver spændende. Ja, du har jo vundet enten lodtrækning eller løb før, har været i Belgien. Ja, jeg er jo det Belgien Grand Prix. Men jeg har ikke været dernede før, så det bliver spændende at prøve. Ja. Tillykke med. Tak. Og så er der Ian, som jo vandt hele serien, og dermed helt automatisk vandt en tur for 2 til Hollands Grand Prix. Så har du været der før, Ian? Ja, det har jeg, men det er mange år siden. Det var i 2007 sammen med en kammerat, hvor vi var dernede. Det var virkelig en god oplevelse med lækkert vejr. Og, altså, det var de gamle biler, du ved. Det var lidt noget andet, end det er i dag. Ikke? Så jeg glæder mig til at komme ned til Holland. Og også Max Verstappen. Verstappen. Yes, tak. Altså, det er jo også det er jo fantastisk at komme ned og skulle se. Og så skal jeg selvfølgelig have min kæreste Camilla med, og det bliver fantastisk. Hvordan synes du, turneringen har været? Det er første gang, du har kørt med i Formel 1-turneringen her. Og der var lidt pres på, men alligevel så var du jo med mange point, i hvert fald med 315 point. Jamen altså, det har været en fornøjelse. Det har det virkelig at køre over sådan en lidt længere sæson og hård konkurrence mod Christian her. Ikke? Vi har ligget meget lige, og det har virkelig været spændende, og jeg kan godt lide at komme, og det er en god bane her, synes jeg. Et team fra Aarhus og køre herned, så det er helt fint. Det har virkelig været en fornøjelse at være med. Tak skal I have alle sammen. Og tillykke til jer 2, der har vundet. Tak.